med drone. So laggy. Please don't shoot, don't shoot, don't shoot. Don't shoot. I'm friendly, you know. On a team. Oh, fuck you. Seriously. Kom at mig, mand. Jeg ved, der er flere. Øj, au. Men jeg mangler nok. Det er bag et lorttræ, jeg kan ikke undgå at blive ramt, mand. Og jeg er bare på 15% liv. Shit. Jeg spawner sådan på sådan en campingplads. Jeg har dræbt 3 indtil videre. Fuck, er den sidste hen? Synes jeg så en. Fuck, mand. Ej, så foran mig, mand. Satans. Jeg blev på 4. Fuck sake, og der var bare 2 af dem, der var klar. Stikkes. Men der var han. Hvis han var der. Ja tak. Han havde masser af loot. Jeg tror, jeg skal se noget håndbold, inden at det er sovetid. Men ja, jeg skal sgu lige se anden halvleg af det der håndbold, bare lige for at være opdateret. Ja, det var hyggedrengen. Det er kun bøsser, der ser håndbold. Du er så frisk. Du er så frisk, mand. Du er dejlig, Lasse, du er dejlig. Dejlig lige til straight forward. Ikke så meget pis. Der er sgu ikke så meget bullshit imellem det. Nej, overhovedet ikke. Nå, dreng, vi snakkes. Det er i orden. Hey, I morgen. Ja, det gør Hey. hey. User disconnected from your channel. Fandme sådan det skal være, Lasse. Spawner på sådan en campingplads. Jeg spawner bare lige på en campingplads. Jeg har dræbt 5 indtil videre. Nice.